Mit navn er René Rasmussen. Jeg er klinikindehaver af Rygklinik Sjælland i Frederikssund. Jeg arbejder som Orthopaedic Release System terapeut og har mere end 13 års erfaring i behandling af problematikker i bevægeapparatet. Som klient hos Rygklinik Sjælland kan du få behandlet forskellige problematikker i dit bevægeapparat. Det kan enten være i den nedre region her i bækken, lænderegionen, eller midttorkaldelen, som omhandler strukturen omkring ribbenene, eller til sidst nakkeregionen. Når jeg arbejder med Orthopaedic Release System, oplever du en blid og nænsom behandling under hele behandlingsforløbet. Du oplever netop ikke, at ryggens led bliver sat på plads ved hjælp af knæk og bræk, også benævnt High Velocity Manipulation. Orthopaedic Release System er sammensat af forskellige behandlingsmetoder, herunder klassisk osteopati, muskelskeletal medicin og almen fysioterapi. Orthopaedic Release System er udviklet og forfinet af fysioterapeut Tony Stig Rasmussen. Du er velkommen til at kontakte mig på min mobilnummer, som er 61 27 04 49. Tak for din opmærksomhed. Vi høres ved.